Arbejde med grammatik og sprogbeskrivelse, det spiller en stor rolle i genrepædagogikken. Sprogsynet i genrepædagogikken, det er funktionelt og kommunikativt. Og det vil sige, at man er optaget af at vise eleverne, hvordan grammatik det er med til at skabe betydning i tekster. Målet med at arbejde med sprog og sprogbeskrivelse, det er altså, at elever de skal blive bedre til at tolke og forstå tekster. Hvordan sproget det bliver brugt i forskellige tekster. Og derfor så er det vigtigt, at læreren bruger autentiske tekster i grammatikarbejdet, og allerhelst tekster, som eleverne for eksempel allerede arbejder med i litteraturundervisningen. Målet med at arbejde med grammatik, det er ikke, at eleverne skal blive bedre til grammatisk analyse, for den grammatiske analyses skyld, men det er, at eleverne skal blive rigtig gode til at se, hvordan grammatik det skaber betydning i tekster. Johan og Saman. Anden klasse arbejder i dag med grammatik ud fra Otto af et næsehorn. Børnene har set filmen, og de har læst de første fire kapitler i bogen. De skal i dag lære om, hvad der er særligt for Ole Lund Kirkegaards sprog, ved at se på verbale processer, også kaldet sigeprocesser i romanen. De skal lære, hvordan man skaber stemninger eller billeder ved at bruge sproget på forskellige måder. Det vi skal i dag, det er, at vi skal simpelthen finde ud af, hvordan er det, at man kan skabe stemninger, forskellige stemninger, ved at bruge sproget. Hvordan kan vi skabe de her stemninger? Og faktisk, så ham her, herr Ole Lund Kirkegaard, han er simpelthen så god til at gøre det. Og det skal vi altså prøve at se, om vi kan finde ud af i denne her bog. Hvordan er det egentlig, Ole Lund Kirkegaard, han får skabt de her stemninger? Det gør han altså blandt andet ved, at vi kigger på, hvordan de siger tingene. Ved hvad det hedder? Det hedder sigeprocesser. Fordi det er, når der er noget, der bliver sagt. Så vi skal ind og kigge på sigeprocesserne. Der står her, hej Sille, skreg topper og vinkede med begge hænder. Hvordan lyder det? Hvordan lyder det? Joshua? Hej Sille! Ja, fordi hvilken stemning er vi lige blevet enige om, han har inde i kroppen? Sød. Hvad? Hun er sød. Hvilken stemning har han inde i kroppen? Sindssyg. Han har det dejligt derinde i kroppen. Yes. Sara? Han er glad. Christina vil vise børnene, at en forfatter kan bruge sigeprocesser til at skabe billeder for læseren. Man kan se for sig, hvordan personer har det, hvilken stemning de er i. Men vil det sige, at skreg, er det en sigeproces? Er det noget, der fortæller noget om, hvordan han gør det? Ja, skreg. Prøv lige at se denne her plakat, jeg har her. Der skal vi have skrevet alle mulige forskellige sigeprocesser på. Hvordan man kan sige noget. Så jeg starter lige med her at skrive sigeprocesser. Hvordan staver vi til det? S-I. Christina beder børnene finde ord, der betyder det at sige noget. De skal forstå, at der er forskellige sigeprocesser, og forstå, at de skaber forskellige billeder. Jeg har lige fundet ud af, at skreg, det var en måde, hvordan man kan sige noget på. Var det rigtigt? Yes. K, R, er jeg alene? E, G, skræg. Jeg er måske bange for, at jeg altså ikke tør at gå ind i det der rum. Hvad gjorde jeg der, Jettan? Jeg viskede. Viske, er det en måde at sige noget på? Ja. Joshua? Så var jeg til spejder, så var der fuldmåne med, så fik alle et mærke, men det gjorde jeg ikke, så var jeg helt trist. Så var du helt trist. Hvordan sagde du så noget, med hvilken stemme? Helt ærligt. Når man er trist, Joshua, prøv lige at lytte. Når man er trist, kunne man så godt mumle lidt? Ja, jeg mumlede. Mumlede hun. Mumlede han. Helt ærligt, jeg fik ikke noget. Mumlede han. Er det en stemning? Ja, det er det altså. Mumlede. Hvordan står vi til mumlede? M.
Må jeg ikke godt få en is? Plade. Nej. Plade. Okay. Plade. Plagede. Plade. Jeg gjorde faktisk det. Jeg tiggede min far. Hvad tiggede du? Du tiggede, siger du. Det var et godt ord. Hvad tiggede du? Hvad sagde du? Det er fordi, jeg plejer hele tiden at sige, hvornår skal vi over til en butik, som vi skal købe noget i. Og jeg blev ved og ved, og så... Eleverne bliver bevidste om, hvordan de selv bruger sproget til at skabe betydning. Prøv lige at se her. Vi har nogle sige-processer her. Vi har skreg, visket, mumlet, pæb, hulket, råbte, stammet, plade, sagde. Hvad skaber de her ved at bruge forskellige ord? Det var vel nok dejligt, Jætteren. Hvad skaber de her ord? Stemninger! Godt. Hvis Ole Lund Kirkegaard, han kunne have brugt sage hele vejen igennem, hver gang der blev sagt noget, så brugte han det ord. Sage. Ja. Sage topper. Hvordan ville det så være at læse den her bog? Den ville være... Du synes, vi vil være spild af penge. I synes, det vil være kedeligt. Fordi... Hvad sker der, når vi bruger nogle forskellige? Stemninger. Så kommer der nogle stemninger. Nemlig det, der I elsker, der er lavet skud. At undervise i sprog i genrepædagogikken er altid med betydning som udgangspunkt. Hvad betyder det? Hvad er det for et billede, det skaber, når man bruger bestemte sigeprocesser? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Stammede Victor. Flot, Victor. På den måde bliver arbejdet med grammatik og forståelse to sider af samme sag. Nu skal jeg så høre efter! Råbte den vrede mand. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør. Mumlede pigen. Flot, var I gode? Nu sker der noget nyt. Jeg har taget... 3 sider fra den her. Og det har jeg kopieret til jer. I en kopi, ja. Fordi nu skal vi altså ind og finde de her sigeprocesser. Børnene vender nu tilbage til Otto af et næsehorn, for at se på, hvordan forfatteren bruger sigeprocesser til at skabe stemninger i teksten. Målet er, at børnene skal få øje på, hvordan sigeprocesser er brugt i denne roman. Når det er, der er blevet sagt noget, så er der sådan en proces her bagefter skrevet ved. Og det er det, der er med til at skabe stemning. Så nu skal vi finde dem i den her tekst. Læse fingeren på, Oliver. De gik ud i køkkenet og fandt sodavand og rugbrød frem. Men der arbejdes ikke med grammatik for grammatikkens skyld, men grammatik for betydningens skyld. Sodavand, da de hørte en mærkelig lyd inde fra stuen. Hør, viskede Viggo. Er der en sigeproces her? Og hvilken farve skal den have? Grøn. Med munden fuld af rugbrød. Hvordan lyder det egentlig? Søg efter. Hvad er sigeprocessen? Visket. Godt, børn. Jamen, hvad er det, han skal viske? Topper. Yes. Ja, topper. Viskede han. Sagde, og vi er øverst side 51. Er I med mig? Ja. Hvad er sigeprocessen? Sige. Nu sker der noget nyt. Så nu skal I hjælpe mig. For jeg har lavet en tekst. Og jeg kom til at skrive sage. Og jeg har brug for, at I hjælper mig til, at den bliver ligeåret. Den skal være spændende, og der skal være stemninger i den. Og det skal vi gøre ved at bruge de forskellige sigeprocesser. Christina har på forhånd skrevet en tekst. Hun leder nu en fælles opgave, hvor eleverne øver sig i at bruge forskellige sigeprocesser. Hvad mener du med, at vi skal se på den, sagde Viggo? Og I vil gerne have den til, at den skulle blive visket? Ja, så sletter jeg den lige. Visket.
Ja? Hvad mener du med, at vi skal se på den, hviskede Viggo. Jeg har da aldrig set sådan et stort næsehorn før, sagde Topper. Mum, ja, fordi han er egentlig ikke sådan så forskrækket, vel? Så sletter vi denne her sage, og så skriver vi mumlede Topper. Så I vil gerne have, at han skal stamme? Ja. Eller pæb? Åh, nej! Er det en lille stemme, hvor han er sådan forsigtig? Eller er det, åh, nej! Det sidste. Så hvordan får vi den stemning frem? Johan, er du med mig? Hulket. Okay, har vi brugt den? Ja. Nej, okay, vi prøver den. Hvad kan vi bruge det her til? Læringsmål har været en rød tråd gennem undervisningen. Eleverne er blevet bevidste om, hvordan valg af verbale processer påvirker tekstens indhold og er med til at skabe stemninger. Hvad sker der, når vi bruger forskellige sigeprocesser? Man kan få nye stemninger i. Og bogen bliver bedre. Bogen bliver bedre. Johan, den her bog, den er jo helt færdig. Det, du kommer til at skrive fremover, bliver det bedre? Ja. Hvorfor? Fordi at man bruger nye ting, altså. Ja, man bruger nye sigeprocesser. Ja.